kommet 46 idéer, alt i alt. Og vi har en anden eller tredje præmie i den her, men vi mangler at finde ud af, hvad der så, om det er en anden eller tredje, og hvem der er den anden eller tredje. Jamen, jeg har været vældig interesseret i den her konkurrence, og meget glad for, at den blev formuleret og skulle i gang, fordi jeg synes, det er så vigtigt, at vi får nogle nye løsninger og nogle nye tilgange til at bygge mere inkluderende. Det projekt, som vi har vandt som anden præmie, det hedder Easy Access, eller niveaufri adgang på dansk åbenbart. Noget af det, som dommerkomiteen har fokuseret på og fremhævet, er blandt andet, at det er en relativt enkel løsning, som er bygget ind i selve døren. Så den er faktisk ikke til at se. Altså, den er indbygget og indtænkt i løsningen, så tilgængeligheden bare bliver implicit. Og en del af hele dørens løsning, og dermed usynlig som sådan. Og samtidig så er der så også tænkt vandafledning ind i selve løsningen foran døren. Men det er det der med, at den er bare integreret. Altså den gør ikke noget ud af sig selv at stå og råbe tilgængeligt. Den er der bare. Og Den kommer helt herover på kampbordet. Det innovative er egentlig primært tanken, at man går ind og prøver at forenkle en problematik, og så laver man en forholdsvis enkel løsning, som ikke er synderligt omkostningsfuldt, og som måske heller ikke er helt gennemarbejdet, men i virkeligheden er det innovative enkelheden. Så vi tror også på, at den måske kan bruges i andre sammenhæng og kontekst end nødvendigvis den danske, som også var en del af de parametre, som vi bedømte på. Ja, det tror jeg er en løsning, som vil kunne bruges overalt i hele verden, hvor man har døre, og det har man jo alle steder. I den forstand, så lever den op til de tre vurderingskriterier, som var det funktionelle og det innovative og det universelle.